Grinen er lige hen over højre. Det høje træ lige foran ham. Det ser ud som om han prøver at få den op over træerne. Men det tilbagesving der kommer den i hvert fald lidt venstre om. Tilskuerne. Han er lige kort og grin. Ind og i, og så en almindelig par, ikke? Jeg siger, vi er nogle stykker, der er ude at se golf, der hellere vil ud at se Seppi gå en 80'er, end nogle af de andre gå den med. Vi kan se, hvor der kom en bold lige ned på fairway der. Det er Bjørn og Clark, der er lige oppe i hælene på dem nu. Der har i hvert fald været masser af underholdning indtil nu i den her bold, og det ser der ud til at fortsætte. Kan han virkelig? Det er lige, at vi kan stoppe med dine lyntips i dag, fordi Bastiaus, han giver os dem alle sammen. Det gør han i hvert fald. Lille chip and run her. Løft den ind på grenen, eller den trille op til hullet. Gerne slipper afsted med en 4 her, og Montgomerie ikke får sin i, ja, så har han jo fået en halv igen. Nu stop. Udmærket chip. Og så har presset altså igen på Montgomerie. Jeg håber virkelig, de nyder det derhjemme. Håber, de har nydt deres egen form af deres runde, og så rigtig nyder det, Bastiaus viser os her. Ja. Vi kan ikke rigtig lære ret meget om ude i Norge. Det er lidt svært. Ja. Virkelig inspiration at hente for holdkammeraterne her. Nåede det. Bastiaus stadig to op mod Colin Montgomerie, og måske kan det inspirere de andre til et europæisk comeback.